Nu skal vi for sidste gang møde drengene fra Ulsted Serie 6, som vi jo har fulgt lige siden standerhejsningen tilbage i februar, og nu helt frem til den sidste kamp i foråret. Den blev spillet i lørdag, og der var efterfølgende afslutningsfest, og vi var med både før, under og efter. Træner, han skal have undertest for sig selv. Vi er på vej til kamp. Og så sidste kamp, der skal vi transporteres som de mennesker, vi er. Flotte fyre og friske gutter. Dårlige fodboldspillere. Ude i OB, der så jeg jo også, at trænerstaben det havde deres eget omklædningsrum. Så det synes jeg faktisk, det er på sin plads, at træneren han har undertest for sig selv, for ligesom at spekulere over tiden og dagens kamp osv. Så må spilleren sidde ovenpå og så hygge sig lidt. Kom så, dreng, ind ad klokken. Hvad er det, der ligger over siden af dig der? Det er det, vi skal få i aften. Det er lille morgen, at vi ikke strøger en tøj for mig. Sådan der pakket sammen, så det ikke krøllet. Det er når vi skal til fest der senere. Det bliver godt. Du går måske mere op i fest i dag end i kamp. Nej, vi vinder i dag. Jamen, så kan vi byde velkommen til forårets sidste kamp for Ulsted på udebanen mod Vestbjerg. En kamp lidt uden betydning. Nej, det her er en kæmpe betydning, det her. Og det kan man også mærke på spillerne. Det er den sidste kamp, man skal godt ud af sæsonen. På tabellen, der har det ingen betydning. Men det er en vigtig kamp at vinde den her. Du kan også se det på holdopstillingen. Det er et rigtig godt hold, de har i dag. Og der skal være afslutningsfest. Og den afslutningsfest, den bliver 10 gange så god, som man har vundet. Men lad os lige tage og kigge på den der pointstilling, for det skete jo noget overraskende i går aftes. Ja, pludselig så vil Tylstrup jo hen og vinde, og Langholt har vundet, så nu kan de ikke nå det under nogen omstændigheder. Så uanset om de vinder eller ej, så bliver de sidst. Så er det fest i aften, Rytter. Og det gør... Nu har de jo haft nogle kampe, hvor det ikke har haft så stor betydning, om de mødte op sådan, jeg vil næsten sige ædru tilstand, men hvor de ikke har været i gang natten i forvejen. I dag er der stort set ikke nogen af dem, der har gjort noget i aftes. Og det tror jeg ikke er hensyn til kampen her, det er hensyn til festen i aften. Der skal man være helt klar. Og det har så den positive sideeffekt, og så er de også klar til fodboldkampen. Om 2 timer, der er kampen slut, og så går der bare i den. Så jeg vil egentlig gerne de næste 90 minutter, at der er det fokus på kamp. Så det er vel første gang, du stiller med 11 mand på banen, som ikke har været i byen? Ja, nu har jeg ikke lavet en brugerafstemning på noget tidspunkt, men det vil jeg næsten tro, ja. Hvad kan det ikke blive til så? Jamen, de spiller garanteret som en pose løg, så nu tager vi 8-0. Jeg har en eller anden idé om, at når de bruges, så ved de ikke, at de er træt. Så... Spørgsmålet er, om det er en lille fordel, der lige en lille skid på. Du vil gerne holde buret rent der, vel? Det var fedt. Vil jeg prøve det? Det var rigtig fedt. Det har du ikke prøvet endnu? Nej. Vestbjerg med et godt hold. 3 spillere med fra Serie 4-kampen lige forinden. Bommer offer for Simonsens rotationsprincip. Kom så, Hvide! Manden i fokus, Martin Hvide Jensen i målet. Han fik travlt og mange knups. Det fik Vestbjerg-spillerne også. Kasper Carsten Jensen finder sig jo ikke i noget. For saken, Kassi. Mere Hvide. Han var frygtløs. Godt, Hvide! Ved VM 1970 reddede verdens bedste målmand Gordon Banks hovedstød fra Pelé. Her er reprisen. Sådan, Hvide! Det er fandme i orden! Banks skal dengang hjørnespark. Hvide laver en dobbeltredning. Det er højre side, Hvide. Højre side! Men så straffespark. Højre side! Og det bliver overplaceret, Vestbjergs spillere skræmt fra Vidersands. Løb. I den anden ende, Kavslund. Hey, dommer! Hvad fanden laver du, mand? Sæt dig, Kasper. Jo, kampen var vigtig. Den er god. Mere Kavslund, der indimellem blev passet op af 2-3 modspillere. Men se lige den der. Kavslund igen topscorer med 5 mål i sæsonen. Lå! Sådan!
kæft, man en god afslutningsfest i aften. Simonsen og den karantæneramte sponsor hygger sig ved halvtid. Det er vigtigt, vi snakker sammen nu. Herren har Lundbladset, de er til fuld kanon nu. Så er det satan ikke med at klare. Jeg er glad for, at jeg er her. For ellers ville jeg have troet, det var løgn, det der er sket her. De har været presset helt i bunden. To mål, der måske, eller to bolde, der måske var inde. Et brændt straffespark, kæmpe redninger. Og så løber de op i den anden ende og hakker en kongekasse ind og fører 1-0. Det er en helt fantastisk første leg. Og Hvides præstation i mål, den du er nødt til at fortælle om. Hvide spiller en helt fantastisk halvleg, og man kan sige, at det straffespark, de brænder, er måske også Hvides fortjeneste. De er bange for ham. De er bange for, hvad han kan finde på ind i målet med hensyn til redninger. Han tager jo alt. Hvide er og bliver en mur. Jeg har jo sagt det før, at man kan blive 100 år. Man kan ikke blive 200, men det er lige før, hvis det her ikke kan lade sig gøre, så kan man blive 200 år. Vi glæder os til anden halvleg. Og der kom Hvides første fejl i kampen. Hurtig udligning, og det blev værre endnu. Kassi rundede. Rolig nu, du har gult. Og for meget tid ved base stolpe. 2-1 Vestbjerg. Men Ulsted giver aldrig op. Lars Melin. Og dejligt kludemål. Sådan, drenge! Ja! Kom ud, Melin! Det er fandme rart, det der, mand! 25 igen. Den gale mand i målet, Martin Hvide Jensen. Der er frispark. Hvordan har du, Hvide? Så er vi tilbage i mål igen. Altså, det er klassiker. Der. Lige knæskridt og en albu i hovedet, og så der, der. Så kører vi. Sejren! Det ender uafgjort 2-2. Men det føles som en sejr. Du skal fandme have en krammer. Kæft, du gjorde godt for mig, mand. En fantastisk fodboldkamp. Havde det her været en amerikansk sportsfilm, så havde de fået straffespark i sidste minut, og så havde de sendt Vasim eller Jürg op for at sparke ind til 3-2, men det har nok været for mig, der det gode. Men en forrygende kamp. Sådan, I er kærlige på det hold her. En flot afslutning på en forestilling her, ikke? Og det er jo det, der gør, at sport og fodbold, det kan bruges til noget. Det er fordi, når man er ude i sådan noget her, det vil de huske i mange år. Det er derfor, at Haiti har et ishockeylandshold, og Jamaica lige kører bobsled. Så kan det også lade sig gøre for Ulsted, og lige pludselig kreere et eller andet, og så få 2-2, eller som da de vandt 3-2. Altså, så får de noget ud af et eller andet. Og det her, det kan godt være, at vi står på et solbeskinnet CSX-stadion i Vestbjerg. Men gutterne her om bagved, de vil huske det her i mange år. Kan I huske den gang? Vi har fat i Vestbjerg. Det har været fantastisk, og jeg er faktisk rigtig glad for, jeg har fået lov til at se 10 Ulsted-kampe i den her sæson. Tak, Ulsted. Det har været helt forrygende. Hvad så nu? Nu skal vi sætte med ned og have noget bager. Og nu skal vi sætte med ned og kigge på nogle damer og noget bager. Okay, jamen så må du heller komme afsted. Ja. Tak for at vide. Jamen tak for det, drenge. Ja. Flot. Og piger. Hej, hej. Tudelu. Sidste kamp i forårsturneringen er overstået. Nu mangler kun én ting. Afslutningsfesten for spillerne. Og det foregår i sponsorens lagerhal i Vester Hassing. Her kan vi få lov at vælte det hele uden, der sker det helt. Det er vildt. Altså, det sker vel ikke, vel? Nej, alt kan ske. Alt kan ske på det hold her. Når man pisser, så foregår det ude bagved. For en gang skyld er leverpostej og hvidt franskbrød skiftet ud med gourmetmad fra en restaurant i Aalborg. Det er tosset godt, det her. Mangler lidt sovs her, det. Tubes, jeg spekulerer på, tror du har cigaretter nok til i aften? Ja, det går nok lige. Der er altid mange snylder med det hold her. Det er for at tænke, at I tog en ekstra pakke. Skål! Jeg skal lige sige tak for en god sæson. Og jeg nævner alle spillerne. Jeg går lige en runde. Sådan det. Og så kommer vi jo til mit lille kid. Den dejlige Flemming. Og det er faktisk, jeg vil sige, at der er ikke mange mænd, der får mig til at græde. Men hver gang, at jeg ser Flemming lave en assist eller et mål, så kniber jeg kraftigt med tår. Flemming, du er en mand, der kommer til hver træning. Du accepterer, at du har en halv times fodbold i dig. Og du har det egentlig fint nok med at sidde på bænken i en time. Og det er der sgu nok mange spillere rundt omkring i det danske land, der skal kunne lære lidt af. Årets talent for 2016. Ej, tak. Det er Mathias. Det kommer som en overraskelse for mange af jer, men for mig, jeg havde set den komme. Torben, Tups,
Larsen. Du er sgu en hyggelig fætter. Vi er dig evigt taknemmelige, og du, selvom at du, du vælger holdet frem for de andre hold, du har haft mulighed for at spille for. Så tak for det. Tusind tak. Jide, der er ingen tvivl om, at du har altid været en fremragende målmand. Og til sublimhed viste du det i dag. At du faktisk er et gudsbenådet talent på den målmandspost. Det vil jeg godt stå. Ja, jeg kan godt lide dig. Jo tak, jo tak. Jamen, jeg kan også godt lide jer. Ja. Altså, jeg er alle sammen. Musik, du siger, dans. Hvem skal I danse med? Jeg skal ud danse med Thomas, det siger han. For der er jo ingen dame med. Det er helt hovedløst, det her. Tak for. Mørket sænker sig over Vendsyssen. Det er tid at skal tage afsked med spillerne fra Ulsted Serie 6 og den populære træner, Michael Simonsen. Nu skal vi alle sammen på sommerferie og måske ikke se hinanden så meget, som jeg har gjort. Og så mødes vi igen til efter sommerferien. Og så skal vi nok starte fra nul igen. De har nok spist forkert og drukket for mig. Så nu starter vi en gang til fra nul. Hvordan har du sådan en aften her med alle gutterne? Det er skønt bare at kunne være, bare at kunne få lov til at drikke en lille kaffe. Og måske en enkelt øl og hygge sig med drengeren. Det glæder jeg mig til. En dejlig tredje halvleg. Det er grænser til at være en af de bedre tredje halvleg, vi har haft. Ja. Hey! Vi har spillet på C6 i Ulsted sådan cirka et par år. Men det knuger med motionen også, så gevaldigt med at stå. Vi skulle nok have prøvet med en proteinkur og en bip-test, men det hjælper nok aldrig en ski. Der er det Jens, der kunne få pulsen op, og Mogens på mission, der kom forbi. Simonsen er en skærm, for jeg skal love for, at jeg er fin. Nej. Haftet med sæsen også. Det spørger han, styr sit ord for rød, luk sin mund og ved mig med at grine. Nej, alternativ træning, det er nu, vi alle sammen med Jan Will. Sådan en omgang stik flæsk med persille, sov så rigtig godt med øl og bram og pæl. Vi er kampstart, og tre mand på bænken, så er vi klar. Ja, med 20 minutter senere af fornævelsen af Jesper Jellogard. Ja. 10 mand på banen, de vil prøve 0-0 for dit.
Månent hans Peter Rytters kommentar til det. Ja, det er nu skidt. Det er det værste, jeg nogensinde har set. Vi er UB Ulsteds tegneseriehold. Vi har ingen kondi eller boldkontrol. Vi er bedst, når vi har mad og alkohol. For vi har kammeratskab og sammenhold. Vi er UB Ulsteds tegneseriehold. Vi har ingen kondi eller boldkontrol. Vi er bedst, når vi har mad. Det var falsk!